Nu vil jeg prøve at vise. Nu er kommet dertil, hvor vi skal have plantet nogle tomater igen. Jeg har lige været oppe og hente dem. Hvad hedder det? Og jeg har lavet sådan et vandingssystem, jeg har kørt med et par år. Og det vil jeg så lige prøve at vise, hvordan man laver. Så det er super simpelt. Det drejer sig om, det er at plante i sådan nogle spande her. Jeg har allerede puttet noget i her, som til at plante tomaterne i. Der er boret 3 huller. Hvad hedder det, som jeg bruger med super standard bor. 3 huller i en spand. Så er der kommet et hul. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget, men det findes i et af de der sæt, der står 60 mm her. Og pointen med hullet er, at det super passer til en dåse. Et højteknologisk produkt, som vi alle sammen har. Det eneste vi skal, det er, at vi skal drikke en sodavand eller en øl. Og så passer den simpelthen super lige op i. Og den falder ikke igennem. Og hvis jeg laver 3 af dem, så har jeg simpelthen 3 fødder. Og det jeg gør, det er så, at jeg tager, altså man kan sige, det eneste problem, der er, at hvert år, så skal man altså tage det her ud. De her, de har været brugt i 3 år nu. Man skal tage en pind og lige få det her ud. Ned i en spand. Og det er altså det er bedst, hvis man tørrer op. De kan stå og tørre hele vinteren. Simpelthen. Og så kan man lige ryste ud. Og så er den faktisk klar til at bruges igen. Så. Det jeg har gjort med den, det er, at jeg har taget en selvfølgelig dåse, jeg har tømt. Og så her, der er så lige, der er det farlige. Det er det, man ikke skal lade. Det skal man altså være lidt forsigtig med. Og så skærer man hul i den. En god gammel morerkniv eller et eller andet. Så vil jeg foreslå for eksempel, når man skal bøje siderne ned her. Og man laver nogle stykker jo, ikke? Og så bruger nogle handsker, hvor man ved, at man ikke bliver skåret. Fordi altså, der er jo en chance for, at man godt kan blive skåret. Det andet man gør, det er, at denne her, den går jo så op i spanden. Og så nede i bunden, der vil man godt have vandet til at løbe ind. Og der tager jeg så ganske almindeligt 10 mm bord og stikker i. Det kan man også putte i en brunskive, men man kan sagtens komme igennem. Sådan. Og så tager jeg indholdet af en plantesæk. Eller noget spagnum. I år der har jeg prøvet at lave noget spagnum af hestemøg og blade. Og der vil man altså også gerne have en vante på. Og så fylder man den med, nu det her, sådan det er fra en plantesæk. Og der kommer handsken, altså der er den altså god at have, fordi der er skarpe kanter her. Men de skal bare fyldes. Sådan. Sådan. Der er jo snydt lidt. Og har 2 mere. Klar. Sådan. Det der så skal ske, det er, at man tager sin spand. Prøv lige her. Den gik. Du knæ. Det var ikke så godt. Nå, jeg har altså også lavet alt for mange af dem. Så det går nok. Men jeg tager spanden. Og det her er til kompost. Og putter halvt i.
Og selvom hullerne er så store, som de er, så løber det altså ikke ud. Det der sker, det er så, at nu skal jeg nok ikke løfte på hånd. Det er, at de her, de passer lige op i, med jord i. Så der simpelthen bliver 3 fødder. Det jeg kan gøre nu, det er, at jeg kan tage en tomat og plante. Den vil gerne plantes lidt dybt. Prøv at se rødderne, de er lige ved at være klar til at blive plantet ud. Så sker ikke noget. Det vil godt plantes lidt dybt. Sådan der. Jeg putter kun halv jord i. Fordi så senere på vækstsæsonen, der vil jeg så putte mere jord i. Og når det er kompost, så kan jeg klare mig uden gødning. Der har jeg skrevet på pinden her. Drivhustomat. Plantede den eller såede den for 4 eller 5 uger siden. Sådan der, sådan der. Det var det. Så skal vi her en pik. De er lidt sarte. Og det udvikler sig hele tiden, så jeg nu i år, der vil jeg lige prøve at se om jeg kan bruge dem her. Det er bare sådan nogle, man bruger til madvarer. Om jeg lige bare kunne sætte den på her. Sådan bundet på. Sådan der. Så vælter den ene sted. Det jeg så bruger, det er en lidt større spand. Men man kan også skære den lille spand over. Den kan altså også godt bruges. En lille spand kan også bruges. Den kan godt stå oveni. Så er der næsten ikke noget hul imellem. Jeg bruger en stor spand. Den lille spand her, den koster 4 kroner. Den her koster 9 kroner, så det er 5 til 15 kroner. Altså så også plus dåsen, ikke? Men så står det ned i her. Så det næste, og det er lidt, der vil man gerne, eller det er, så skal man, det skal man lige øve sig i. Der skal stå 3 hernede, og dem skal man jo ramme, men man kan ikke ramme dem, det kan man ikke. Så derfor plejer jeg at gøre det, jeg tager den første og putter i på det, hernede under. Sådan. Og så kan man faktisk godt have hånden ned. Og så de andre her, den kan jeg godt komme ned og sætte. Og så skal man også lige sørge for, at de er i, og de står op. Så har man faktisk, nu står den der. Og når jeg nu fylder vand i der, så kan der vel være en 10 liter vand til en plante. Og den, hvad hedder det, når der er fuld knald på solen i sommer, så vil den kunne stå i 4 dage, uden at skulle have vand. Og så kan man simpelthen individuelt gå og vande den. Jeg vil prøve, jeg har simpelthen taget noget vand med. Og så får vi det her. Hvad der altså er? Jeg vil lige se, at der er 10 liter i spanden. Og nu nåede den op til dåsen der. Og så kan man godt hælde et par centimeter ekstra på. Og vande lidt for oven. Jamen så vil den begynde at suge. Fordi der er jord i den her. Så vil rødderne simpelthen gå ned og hente vand i de 8 liter vand, jeg har puttet i. Sådan. Så skal den bare ud i drivhuset. Og så mangler jeg, der kunne have 17-20 stykker i huset. Og de går fuldstændig amok. De dækker det hele. Jeg vil senere senere kan jeg komme med en bid film om, hvordan det ser ud, når der er fuld gang i hende. Det var bare det, jeg vil bare skynde mig at gøre det her, inden vækstsæsonen starter, så I alle sammen kan måske prøve sådan et system. Ja, det var det.
Men det virker også udendørs. Jeg har haft planter sidste år udendørs. Og de gik også helt amok. Og altså kunne tåle at stå flere dage. Der kan man så lave et eller andet pyntedems rundt. Jeg bruger også så nogle bager her kan den også stå i. Så ser det sådan her. Pointen er også lidt, at hele systemet fylder ingenting, fordi det kan sættes sammen. Så der står 25 systemer her boldet sammen. Det eneste, der fylder lidt, det er alle dåserne, som er stillet der. De står til tørre, så jeg kan tage jorden ud nu. Der står alle dåserne. Nu kommer lidt, fordi man får den i lader, så bliver de ved med at være våde. Men der er huller her, og den kan altså også stå i sådan en. Sådan er det.